på stranden. Undskyld, er her et godt sted at sidde? Ja, her er det roligt og meget rart. Må jeg lægge mit håndklæde ved siden af dit? Ja, gerne. Der er masser af plads. Er vandet varmt i dag? Ja, det føles meget behageligt. Er der store bølger? Nej, havet er meget roligt i dag. Må man bade her? Ja, badezonen er lige her. Ved du, om der er brandmænd? Nej, der er ikke set nogen i dag. Kan jeg lade mine ting ligge her? Ja, jeg holder gerne øje et øjeblik. Er der et brusebad i nærheden? Ja, der står et bag klitterne. Er sandet blødt her? Ja, det er fint og rent. Har du solcreme med? Ja, jeg kan give dig lidt. Må man ligge længere bagved? Ja, der er et frit område der. Er der skyggepladser? Ja, under de store parasoller. Kan man købe mad her? Ja, båden derovre har snacks. Er stranden travl i dag? Ja, men det er stadig afslappet. Er der livreddere? Ja, der er altid en ved tårnet. På campingpladsen. Undskyld, ved du, om man må slå telt op her? Ja, dette område er til telte. Er jorden god her til teltet? Ja, den er plan og ikke for hård. Er der vand i nærheden? Ja, vandhanen er lige bag stien. Hvor er vaskerummene? De er i bygningen ved siden af træerne. Er bruserne rene? Ja, de bliver gjort rene ofte. Må jeg lave et lille bål her? Nej, bål er kun tilladt ved grillpladserne. Hvor er grillpladserne? Lige foran ved den store plads. Er her roligt om natten? Ja, de fleste gæster holder sig til rotiden. Er der strømstik? Ja, der er nogle stik længere nede. Kan jeg lade min mobil der? Ja, det kan du gøre uden problemer. Er der langt ned til søen? Nej, en kort gåtur er nok. Kan man bade der? Ja, det er tilladt at bade. Er der en lille butik her? Ja, der er dagligvarer ved indgangen. Kan jeg købe brød der? Ja, der er friske varer til morgenen. Hvor tjekker jeg ind? I huset ved siden af parkeringspladsen. På stadion. Undskyld, er denne plads ledig? Ja, du kan gerne sætte dig. Har du ventet længe på kampen? Ja, jeg har glædet mig hele dagen. Kan du se godt herfra? Ja, udsynet er meget klart. Er stemningen ekstra høj i dag? Ja, fansene er meget begejstrede. Må jeg stille min drik her? Ja, sæt den bare ved din stol. Ved du, hvor toiletterne er? Ja, de er bag blokken til venstre. Findes der en fanbutik her? Ja, lige efter indgangen. Kan man købe halstørklæder der? Ja, der er mange varer. Bliver kampen spændende i dag? Ja, begge hold er stærke. Har du et yndlingshold? Ja, jeg støtter hjemmeholdet. Kender du et godt sted til fotos? Ja, øverst ved blokkens kant er fint. Er gulvet her glat? Nej, det er sikkert. Må jeg rejse mig kort? Ja, intet problem. Kommer der snart pause? Ja, den begynder om lidt. Kan jeg købe mad her? Ja, der er snacks ved båden udenfor. Er det svært at komme ud efter kampen? Nej, hvis man venter lidt, går det fint. På rejsebureauet. Undskyld, kan du hjælpe mig med at finde en ferie? Ja, selvfølgelig, så fortæl mig bare, hvad du søger. Findes der smukke steder ved havet? Ja, vi har mange steder med dejlige strande. Er vejret der behageligt? Ja, det er ofte mildt og solrigt. Har du også rolige destinationer? Ja, der er mange stille steder uden stor larm. Kan jeg bestille en rejse med hotel? Ja, vi tilbyder komplette pakker. Har I tilbud på korte rejser? Ja, vi har flere meget fleksible valg. Kan du vise mig billeder af stederne? Ja, på skærmen ser du nogle eksempler. Er det muligt at fortsætte rådgivningen senere? Ja, du kan komme tilbage når som helst. Har du info om aktiviteter på stedet? Ja, mange steder tilbyder ture og små udflugter. Kan jeg vælge en rejse med morgenmad? Ja, mange hoteller tilbyder det. Hvordan finder jeg den bedste region? Tænk på, om du vil have natur, by eller hav. Kan du give mig en anbefaling? Ja, dette sted er meget populært og roligt. Skal jeg medbringe noget for at booke? Nej, kun dit navn og dine kontaktoplysninger. Kan jeg beslutte mig senere? Ja, tag dig gerne tid. Hvor kan jeg betale, når jeg booker? Lige her ved skranken.
I møntvasken. Undskyld, ved du, hvordan denne maskine virker? Ja, læg tøjet ind og luk døren. Hvor hælder jeg vaskemidlet i? Oppe i det lille rum lige over tromlen. Skal jeg bruge særlige mønter her? Nej, almindelige mønter er fine. Er der også en tørretumbler? Ja, tørretumblerne står i hjørnet til venstre. Er tørretumbleren meget kraftig? Ja, den tørrer tøjet ret hurtigt. Hvor kan jeg sidde? Der foran står nogle stole. Kan jeg gå ud, mens det vasker? Ja, mange gør det sådan. Er mit tøj sikkert? Ja, de fleste passer på hinanden her. Kan jeg købe vaskemiddel her? Ja, automaten ved døren sælger det. Skal jeg sortere løstøj? Ja, det er altid bedst. Er vandet her varmt nok? Ja, maskinerne styrer det selv. Kan jeg stoppe maskinen, hvis jeg glemmer noget? Ja. Kort efter start kan du stadig gøre det. Hvor kan jeg stille min taske? Ved siden af dig er der et lille bord. Er her normalt så stille? Ja, mange kommer bare for at vente og læse. Hvor betaler jeg for tørretumbleren? Direkte på maskinen med mønter. I bussen. Undskyld, er denne plads ledig? Ja, du må gerne sidde her. Kører denne bus til centrum? Ja, den stopper lige der. Er her altid så fuldt? Ofte, især om eftermiddagen. Ved du, om bussen har mange stop? Ja, den stopper flere steder. Kan jeg stemple min billet her? Ja, stemplemaskinen står ved døren. Må jeg stille min rygsæk her? Ja, stil den bare mellem dine fødder. Kommer der en melding om næste stop? Ja, meldingen er let at høre. Hvordan ser jeg mit stop? Du ser navnet på skærmen. Er der gode steder at stå af? Ja, bedst forrest ved døren. Er turen normalt rolig? Ja, ruten er meget behagelig. Kan jeg spørge nogen om vej her? Ja, mange passagerer hjælper gerne. Er chaufføren venlig? Ja, han er altid hjælpsom. Må jeg stå lidt? Ja, der er mange greb. Bliver bussen tit kontrolleret? Nogle gange så kommer kontrollører på. Er vi snart i centrum? Ja, det er kun et øjeblik mere. I venteværelset. Undskyld, ved du, om man skal vente længe her? Nej, det går som regel hurtigt. Har du også den næste tid? Ja, jeg venter også på mit nummer. Er her altid så stille? Ja, folk taler næsten altid lavt. Må jeg drikke min drik her? Ja, det er tilladt. Er der blade her? Ja, på det lille bord foran. Er det nye blade? Ja, de skiftes tit. Ved du, hvor toilettet er? Ja, ned ad gangen til venstre. Må jeg lige ringe? Ja, men helst stille. Bliver man kaldt højt her? Nej, en skærm viser numrene. Skal jeg have mit kort klar? Ja, det er nyttigt senere. Kommer der snart en fra personalet? Ja, de kigger forbi jævnligt. Må jeg lufte ud lidt her? Ja, vinduet kan åbnes. Er venteværelset stort? Ja, der er mange pladser. Har du siddet her længe? Nej, kun i et kort øjeblik. Ved du, hvordan det foregår? Ja, når nummeret vises, går man direkte ind. På loppemarkedet. Undskyld, hvad koster dette stykke? Det er billigt. Du må gerne tage det i hånden. Er det stadigvæk i god stand? Ja, det er næsten ikke brugt. Kan jeg forhandle lidt? Ja, en lille rabat er mulig. Har du også lignende ting? Ja, der bagude finder du flere ting. Er det et unikt stykke? Ja, jeg har kun dette ene. Må jeg hurtigt teste det? Ja, prøv det bare. Har du også tøj? Ja, der ligger noget på det andet bord. Er tøjet rent? Ja, det er nyvasket. Hvor finder jeg bøger? Derovre på det blå tæppe. Er der børnebøger? Ja, nogle ligger helt foran. Kan jeg betale med kort? Nej, her tager jeg kun kontanter. Har du en pose? Ja, jeg giver dig gerne en. Kommer der mange folk her? Ja, især om formiddagen. Kan jeg kigge igen senere? Ja, jeg er her et stykke tid endnu. Er udgangen let at finde? Ja, følg bare hovedstien. Førskolen. Undskyld, ved du om indgangen allerede er åben? Ja, dørene er allerede åbne. Kommer der mange børn på én gang? Ja, lige fra start bliver her fyldt. Er dette den rigtige indgang for nye elever?
Ja, nye elever går også herind. Findes der en plan for klasselokalerne? Ja, indenfor hænger en stor oversigt. Ved du, hvor bogudleveringen er? Ja, lige i stueetagen til venstre. Kan man også købe hæfter der? Ja, basisvarer findes også der. Er det tilladt at vente her? Ja, mange venter her på venner. Findes der et sikkert sted til cykler? Ja, stativet står lige ved hegnet. Må forældre kort gå med ind? Ja, men kun i det forreste område. Er der tilsyn her nogle gange? Ja, en lærer kigger jævnligt forbi. Er området altid så larmende? Ja, om morgenen er mange børn spændte. Ved du, hvor den nye klasse mødes? Ja, foran hovedindgangen. Kan man spørge nogen om vej her? Ja, kontoret hjælper gerne. Er der udendørs pauseområder? Ja, bag skolen er en stor gård. Må jeg allerede vente der? Nej, først efter start må man gå derhen. I drikkevarebutikken. Undskyld. Hvor finder jeg mineralvandet? Vandet står helt foran i første gang. Har I også vand uden brus? Ja, det står lige ved siden af vand med brus. Hvor finder jeg juice? Juicerne står i gang ved siden af. Har I også friske juice med brus? Ja, vi har flere slags i køleren. Har I koffeinfri drikke? Ja, der bagved står nogle. Hvor er de store flasker? De står nederst på hylden. Findes der mindre flasker til turen? Ja, lige foran ved kassen. Har I drikke i glasflasker? Ja, på højre side. Hvor afleverer jeg tomme flasker? I automaten ved indgangen. Virker automaten godt? Ja, den tager næsten alt. Har I også kasser? Ja, fulde og tomme kasser står bagerst. Hvor finder jeg tedrikke? De står ved siden af sodavanderne. Har I også noget varmt? Ja, varmdrikke står på den lille hylde foran. Kan jeg betale med kort? Ja, det kan du. Hvor er udgangen? Lige derover til venstre gennem døren.